Hej alle sammen, vi er velkommen tilbage til endnu en ny video. Jeg ved godt, jeg har smidt 2 videoer op i dag. Men det er fordi, det er simpelthen noget, jeg er nødt til at fortælle. Ja, nu skal jeg give den der, og den der, og den der. Okay, i morgen, så sommerferie og sådan noget. Og det er ikke en undtagelse for mig. Jeg skal søge op på sommerferie. Der er måske ikke så langt væk, som nogle af andre nok skal. Jeg skal til Bornholm i morgen. Lidt sent jeg kommer ud og sige det, men jeg synes sgu bare lige, at de skulle, jeg ved godt, jeg ikke har oplevet det i sådan 100 år, og sådan noget, men i morgen klokken 8:45, der kører jeg simpelthen til Bornholm til torsdag, og så kommer jeg så hjem igen torsdag. Og skriv i kommentaren, hvis I er hype på, at jeg laver en vlog derfra. Så hype den lige nede i kommentaren, hvis I synes, jeg skal gøre en video. Den her video er den optaget 2 minutter efter den anden video, den er stadig i gang med at rendere. Så det er derfor, jeg kører ikke lortet FPS. Men hvis der er nogen af jer, der kan huske sådan her for 10 måneder siden, 8 måneder siden, sådan noget i den stil. Folk skal under min arm. Nå, hvis der er nogen af jer, der kan huske det sted her for omkring 10 måneder siden, skriv lige ned i kommentaren. Men ellers, så bare sig, vi ses sammen.